Vi har tre ting, vi skal være påpasselige med for at få bilerne forsikret. Der må ikke være nøgler i dem, det har I lige set. Der må heller ikke være benzin på dem, og hvis der er benzin, så er det meget, meget lidt benzin. Og så skal der være sådan en hovedoprører på, hvis der er noget i vej med det elektriske system, så det ikke bliver brændt. Og jeg kan sige, at de 45 år, det er siden jeg købte den her, der har vi aldrig nogensinde haft hverken indbrug, eller tyveri, eller hærværk, eller misundelige folk. De er alle sammen så glade ved at se sådan nogle gamle lort. Nu er lige den der Lamborghini, kunne jeg godt se, der var nogle lidt misundelige. Og hvis jeg kører i den, kan jeg hilse og sige, så kender I den der. Det er danskerne, de er på top. Og kører jeg i den her, og så er det lige mig, og jeg har ikke noget imod lange hårde øvering, men det er ikke min livret, det er den ærlige sag. Og selv jeg møder dem, så hilser de også og siger, hold kæft, en gammel god øse. Men kommer jeg i den Lamborghini der, så er det det der med fingeren om. Nå, vi skal have liv i den gamle her, og for at få liv i den gamle, så skal den pumpes op. Det vil sige, at jeg skal have tryk i tanken, for den kan bringe benzinen frem til kammeratoren. Og da der næsten ikke er noget benzin, så skal der jo sådan nogenlunde pumpes. Og når først den så er i gang, så kører den selvfølgelig af sig selv. Og så for at give den 2 kilometer mere på langbanen, så vendte man lygterne om, som I kan se der. Eller gjorde man det, man sådan så det plastikskjold udover, så kunne man, var der lidt mindre vindmodstand. Og selvfølgelig på racerbanerne tog man alle skærmer sådan noget af. Der var ingen grund til, at ikke at køre med skærmen. Og det var dengang, der var noget, der hele mange start. Det er der stadigvæk noget der her, men ikke det der her flyvende start. Der løber man over for sit nummer her over til bilen. Og det her er gamle Bentley nummer 7, som I kan se. Så er der en 3-4 Bugatti her. Og der stod jo mekanikeren henne bagved og reparerede og holdt gang i bilen, hvis det kunne lade sig gøre.